Hvad fanden, glemmer du, hvor meget en fucking god TD'er, vi spillede der, mand? Ja, det var No, that's what I'm saying. I wait until they have multiple. Jeg spillede fandme kun TD. Jeg spillede Warcraft 3 Custom Games. Hele bladen, mand. Bror, jeg spillede den der farmer til det der kom hjem igen, det var luksus. Det du spillede. Hvad fanden var alternativet? Også når Rune, han ikke har taget en mus med. Han har taget et eller andet fucking sådan ergoterapeutisk. Okay, nu er det hardcore pack. Nu er det hardcore pack. Okay. But proof chat. Okay, der er jo sygt mange her. Ja. Proof. Okay, jeg hælder bare. Kunne vi pulle dem, mens jeg havde noget mand? I got one trophy last night with Izzet. Ham der er god. Nå, det er fandme. Der er 8 derinde. Nej, jeg failede questen, fordi... Failede questen? Er han død eller hvad? Nej, jeg er død. Nu er det altså på mig alle sammen. Hvad fanden er der med dem? Der er mange. Så prøv at se, kan du bruge den Void Sack healing potion? Fucking bedre. Look what's happened to the trophy race. Dear God. Oh nej, we're gonna die. Oh my god, I suck so bad. Jerry. Har du ikke, når du har ikke improved Blizzard længere? Nej. Men jeg har heller ikke noget mana i den der fight. Jeg havde det i timen. Jeg vidste ikke, det var nu. Nej, vi wiper på det. Nej. Jeg klarer det her, hvis jeg lige... Jeg kan komme væk fra dem her. Nej, jeg tror ikke, vi kan. Det løber også over på nogle flere nu, hva'? Ja. Det var nok på det mere nu. Jeg håber, de kommer tilbage igen. Hvad sker der så, hvis man wiper her? Ingen anelse. Aldrig prøvet det før. Fuck no. Så derfor jeg sagde, godt tage det, godt tage det. Ja. Jeg har bare ikke en skid mana heller. I ain't got none. Jeg skulle bare vidste, hvornår det var. Det skulle jeg have fuldt med. Han der Windsor, han dræber en nu. Han er fucking hardcore. Ja, han puncher bare det igen. Det er let's go. Nice. Jeg tror sgu, I klarer den, dreng. Nej, det tror jeg sgu ikke. No potions, endnu. Jeg har brugt en potion. Spis en Stone Shield potion, det glemte jeg. Okay, han er Windsor imod, kan blive med at hele sig selv. Og Windsor er ved at tabe nu. Fuck my life. Den der duel er noget, man. Vi skal skynde over hele Windsor, der er 10% OP. Fuck. Du skal skynde dig seriøst. 9%. 9%. 8%, 8%, 8%, 7%. Nej, ikke healer, ikke healer. Tårn ham, hvis du kan. Jeg prøvede at tårne, jeg har brugt min... Jeg har stundet ham, 5% OP. Det er shit. 800 liv. 4% OP. Og 4%. 3%. Jeg fortsætter bare. Nej. Og han skal lige have gear først. Jeg prøver at se med Grisha. Det er for sindssygt det her. Jesus Christ. Ja. Nej, den kommer nej. Zapper. Ed og alt muligt lort. Hvad siger du? There it is. Det er det mindst sindssyge, jeg nogensinde har prøvet det der. No, we must go. Fuck dig, prøv lige at slappe af. Jeg tager den, og så finder en af dem, og så kører det. Jeg kan ikke. Jeg bliver bare liggende herovre, drengen. Det er fint. Ja, bare så. Vi skal nok. Jeg har en hold lille til ham der, Marshall Windsor der. Nej. Jeg holder bare lidt combat og resten med. Jeg friser en anden en. What the fuck? Giv den der... Nej, okay. Giv den der til ham, til Cycling i stedet for. Jeg skal bare bruge mana potions. Okay, vi har savet dig. Easy! Jeg havde plads. Det var fandme nemt, det der. Clear først, det fatter jeg ikke. Hvorfor kom det ikke? Nej, det fatter jeg ikke. Det var fandme nemt, det der. Hold kæft, mand. Ej, det var meget sjovt sådan der. Og du er